I dag vil vi snakke om Pythagoras-teorien. Vi har A, B og C. Vi vil gerne finde C. Vi kender allerede A, som er 3, B som er 4. Og Pythagoras-teorien består af formlen, der hedder A i anden plus B i anden lige med C i anden. Og vi kender A i anden, det var 3. 3 i anden plus B i anden, det var 4 i anden. Og 3 i anden plus 4 i anden. 3 i anden, det er 3 gange 3, som giver 9. Og 4 i anden, det er 4 gange 4, som giver 16. Så kan vi sige 9 plus 16 giver 25. Og det skal vi have sat i kvadrat på. Og kvadrat over 25 giver 5. Så det er vores svar. 5 gange 5 giver 25. Ja. Så svaret vores C, det er 5. Tak for så meget.